Glædelig jul for helvede. Py for en god gus. Jeg er helt rød tud. Så er der bare quiet times. Fordi Monika, hun har lavet noget til os. Monika, altså. Hun er ikke bedre ting at tage sig til. Nej. Imens det lille barn får sig en lille lur, så har moren jo kunne gøre sig klar. Er det en tur til Thailand? Ja. Nej, hvor jeg har selv kigget på det her. Ej! Så er vi sgu på vej til den lille juleaften. Så jeg vil bare lige minde jer om, at man er altså ikke alene, hvis man synes julen er svær. Så er det sgu rise and shine på denne højhellige juleaften. Glædelig Christmas-dag sidste gang. Glædelig dag. Og med din proteinbar, inden vi skal i savnegus. Det siger hun har fået serveret kaffe på sengen og spiller det over det hele med. Jeg har sovet dejligt. Det er dejligt med dig. Det er ikke så godt. Jo, jeg så fint med. Jeg har sovet sådan en, der snorker noget. Og snakker i søvne og skærer tænder og sådan noget. Ja, det er mig, der snorker. Og går i søvne. Ja. Du har pakket alle gaver deroppe med. Ja, det er rigtigt. Det er bare sjovt, det lyder lidt som dig, det du nævnte, alt det du nævner der. Nu skal vi lige gøre os klar. Jeg har badetøj på, og så skal vi savnegus. Jeg vil have noget dejligt morgenmad bagefter. Og hygge. Gør os klar. Og pakke julegaver op. Det har mærket på dem alle sammen. Ja, okay, men kan du så gætte, hvad... Kan du så gætte, hvad det her er? Det er en trøje. Det kan jeg bare se. Okay. En ny løbetrøje. Ja. Lidt hård løbetrøje. Jeg kan faktisk ikke huske, hvad det her er. Det er så dårligt. Det er så upersonlige, de gaver, du Det er de ikke, jeg kan huske, hvad det er. Du har slet ikke kunne huske mine gaver i år. Jo, de andre ved godt, hvad. Forleden dag kunne du slet ikke huske, hvad det var, du havde købt. Ja. Ja, vi ses på den anden side nok. Måske på vejen. Er vi klar? Skal vi jo gå i 30 km, fordi Cecilie hun har parkeret 40.000 væk. 40.000 væk. 40.000 km væk. Parkeringsmuligheder. Ej, det er dejligt vejr herude. Okay, det var ikke så slemt koldt. Nej, det er fordi, der er så koldt inden for os. Så det er næsten det samme, faktisk. Det føles sådan, faktisk. Mm. Dufter godt. Dufter jeg godt? Ja, hold lige så. Nej. Nej. Dufter jeg godt? Det kan være, at det er min jakke, der dufter. Bare lige sådan Dunst. Det var en brud. Det var fordi min brud, der dufter af blomster. Glædelig jul for helvede. Last day of Vlogmas. Hvad sagde du? Nå, last day. Hvad sagde du? Måske skal man ikke råbe så højt. Du var bare virkelig i den af. Okay. De skal også op snart. De skal op og lave mad. Ja, så vi kan godt pakke gaver. Vi skal først pakke gaver op, når vi kommer hjem. Først, når vi kommer hjem. Ja. Når vi har været i bad, gør det os klar. Tidligere dagen har vendt. Ja, med 1 minut eller sådan noget. Jo. Den er allerede 2 minutter i hver sin ende. Det er faktisk rigtigt. Undskyld, jeg sagde 1 minut, Ja. når det var 2. Nej, men det gør jo en forskel. Nå ja. Holder lige der. Ja, så skal der fandme varmes røv. Og vi hører Justin Bieber julemusik. Bliver der copyrights på, hvis de kan høre hele sangen. Du er simpelthen så smadret, du er. Bare vent til, du ikke får din julegave. Ej, jeg må også ikke tro med det. Det er karma. Det er det, vi kalder karma. Så. Py for en god gus. Jeg er helt rød tud. Jeg er faktisk ikke så galt. Det er indtil jeg får det op på stor skærm, så ser man rigtig, hvordan man ser ud. Ja, det skal jeg. Sammen med din familie hen. Her. Det var en god gus. Nu skal vi lige hjem og slappe af og redigere. Be a beautiful. Skal vi løbe på vejen? Nu skal vi i kirke. Har Cecilie lige bestemt. Altså, du skal, jeg holder herude. Nej, det er godt med dig, men så henter du også kaffe. Der er ikke noget forkert. Når det er her, vi er. Kæft, hvor er jeg rød i skærmen, mand. Ej, jeg har hår i munden. Nu skal vi prøve at se, om vi kan finde en kop kaffe. Ja. Så kan du få en muskelbolle. Hvorfor bliver det? Ej, det kunne jeg faktisk. Så fuck alt det der morgenmad, jeg har købt. Ej, det er jo sådan helt nostalgisk at gå på Emery's. Helt dødt her i bilen. Så er der bare quiet times. Godnat. Vil du også være med? Hej. Glædelig jul. Ej, her har vi godt nok drukket mange kaffer igennem tigen. Nej,
Det tror jeg sgu ikke. Ikke nogen af dem. Muslibolle. Med smørost. Hvad kan du have? Bare 15 croissanter. Ej, jeg vil bare gerne have hvide, så den er meget skrabet. Der er sgu kaffe og bolle, du. Altså, jeg er typen, der lige skulle have et triple shot i den bare. Nej, man må godt spise bolle i din mors bil. Du må gøre lige, hvad du vil. Hold da op, det siger jeg til. Nu går jeg i bad. Nu er jeg også klar. Vær med på kamera, når vi pakker op. Jeg må ryggen. Men det er jo derfor, jeg har en overraskelse til dig. Fordi Monika, hun har lavet noget til os. Monika, altså, kan I være sammen i stedet for? Monika har lavet noget til mig, og det kommer så også... Grunden til, at jeg siger det nu, det er fordi, at jeg har brugt det i den video, jeg skal lægge op på Instagram lige nu. Nå, så det er derfor, jeg ikke må se det. Ja. Må jeg se det nu? Nej, jeg skal lige vise dig det, du får. Så Monika har lavet noget til mig. Vi sagde det sådan lidt for sjovt. Nej, vi sagde det lidt for sjovt. Og så var jeg sådan, fuck, det ville være en genial idé, for så kan Cecilie stadig være med til at pakke gaver op på kamera, hvor hun er med. Og så er Monika sådan, det fikser jeg. Fordi du har sagt til Monika, at jeg ikke gider med på kamera, eller? Ja, det ved hun godt. Så hun har lavet noget til os. Er du klar? Nej, det tror jeg ikke. Er du ikke? Jo, det har hun lavet. Har hun ikke bedre ting at tage sig til? Nej. Så kan du have sådan en maske Hun på. lavede det. Hun har siddet og printet det ud og puttet det over på pap. Limet det på pap og sat snore i og alt muligt. Så kan du stadig være med. På kamera, så har du bare den her på. Så er der ikke nogen, der kan se det i dig. Er det ikke sjovt? Hvorfor er jeg ikke sådan? Vil du lige prøve? Hvad fanden er det her? Du kan måske lige lade være med at binde den lige nu. Du er flot. Se, så kan man slet ikke se, det er dig. Så kan man ikke se, det er dig. Nej, no face. Jeg synes, det er noget af det sjoveste i hele verden. Så kan du åbne pakker med den på. Hvem igen? Du behøver ikke. Vi er så dumme. Er det ikke sjovt? Det er fandme, jo, det er Jeg synes, det giver dig, Monika. Så jeg har sådan en klip, hvor at Monika, hun hiver dem frem nede i træningscenteret, og jeg er sådan her, fuck, hvor er det sjovt. Jeg troede ikke, hun ville... Nej. Jeg troede ikke, hun ville gøre det. Ja, Det er fandme sjovt. det er godt lavet. Det er fandme fucking sjovt. Cecilie, bestil mad. Kun til hende. Klar. Nej, vi skal have bagels. Jeg skal jo være. Nå ja. Værsgo. Jeg gider ikke have det nu. Hvad? Jeg skal ikke have det. Skal du ikke have det nu? Ja, kan du ikke spise med det her på? Nå, men så må du tage den af, jo. Nu skal vi se mere Emily in Paris. Cecilia er bagud, åbenbart. Nej. Jeg forfra med min rap. Med din rap? Og jeg får en sandwich. Og 100p, det bliver mig, der kommer til at spille. Hold da, så er der skønt så. Namme. Jeg spiser meget af mine vlogs. Nå, men imens det lille barn får så en lille lur, så har moren jo kunne gøre sig klar. Jeg filmer ikke dig. Jeg snakker bare med mine venner. Så har moren her kunne gøre sig klar. Ja, og nu råder her endnu mere herinde, der plejer at gøre. Vi skal finde ud af, hvad vi skal have på, jo. Hvad tager du på, Cecilie? Jamen, jeg har en kjole, du kan låne, hvis der er. Hvad? Ja, det er det. Okay. Ja. Jeg overvejer sorte bukser. Eller jeg overvejer ikke, fordi det bliver nok bare lidt. Og en sort t-shirt. Sådan der. Jeg prøver lige at tage det her på, så ser vi. Nå. Jeg har fundet noget, hvad jeg skal have på. Det bliver bare sort bukser og sort t-shirt og... Jeg har faktisk taget de øreringe i. Den fik jeg faktisk af Nana sidste år i julegave. Dem er jeg jo rigtig glad for. Jeg åbner pakker. Ej, bare rådet. Min nervesystem kan næsten ikke være i. Det er sengen, der råder det. Det er bare det hele. Det var der er ting overalt. Nej. Jeg vil ikke fjerne det. Hvordan skal vi fjerne det her? Ja, så slukker den. Nå, der roder alle vejen. Skal vi starte med din så? Bare med Veras. Ja. Ej. Hvis det her er en passionsfrugt kombucha, det er det bare. Passionsfrugt sparkling soft drink. Okay, så det var ikke kombucha, men okay, nice. Har du sagt til, at du ønsker dig det? Nej, men jeg elsker jo alt med passionsfrugt. Ja.
Jo, du ved da. Det vidste jeg faktisk ikke. Nå, tak, Vera Musche. Det er altså din nu. Så vi se, om du kan finde ud af at give gaver. Er det en tur til Thailand? Ja, og vi skal afsted om 3 timer. Okay, det er fint. Det kan jeg godt. Okay. Glædelig jul til dig fra mig. Sidder jeg her og tuder, så fucker du rundt i det derude. Miu. Tak. Jeg har fået en god gave, tak. Hun har skrevet et meget, meget sødt brev til mig. Det læser jeg ikke lige højt. Men det kommer ud og hænger på skabet sammen med de andre. Havde du lagt mærke til, at de hænger derude? Ja. Tak, mus. Okay, det var bare det. Nej, det var også sådan, hvis de ikke kan se det, så det var også fjollet. Nå, nej, det er jeg glad for. Tak, vennerne. Det var det for julekalendergaver, skulle jeg til at sige. Pakkekalendergaver. Slutbrudt finale. Og det er jo også sidste vlog nu. Det er også lidt mærkeligt. Ej, men det ved altså jeg har også sagt det på vloggen, at det har været lidt. Det har været lidt intenst. Det har også været hyggeligt. Jeg kan lige tage min grismaske på. Cecilie synes stadig, jeg er dybt tørset. Stram. Er det flot? Skal du have dit på, når vi skal pakke gaver? Hold kæft, hvor hyggeligt. Nå, vi skal have pakket julegaver op, inden vi skal ud af døren. Så jeg vender lige tilbage bagefter. En VHS-film? Ja. Nej, det er en bog! Du har simpelthen købt en bog til mig. Det er der, hvis du ikke skal mærke. Nej, okay, nå. Fordi det er fucking, jeg ved godt, det er fucking ting. Og hvor en bog? Nej, altså jeg læser jo ikke særlig meget bøger. Men hvis der er du en for mig... historie bag i bogen. Okay. Og du skal have en historie bag i Fordi bogen. jeg kender dig. Så du skal lige åbne den. Ja, okay. Jeg kan godt lide, at du har tænkt, at... Ja, det ser du nok. Når du ser den, så tænker du, ja. Nå, det er klart. Ja. Stærkt. Har du selv pakket? Ja, så passer jeg lige med på det her. Ja. Har du selv pakket? Vi kan faktisk ikke komme ud til butikkerne, der går på. Nej. Det giver sindssygt god mening. Og du ved godt, jeg hører hendes podcast, ikke? Gør du det? Ja. Nå, du og har jeg ikke hørt bogen, vel? Nej. Nå, okay, det er godt. Jeg har altså, hørt den der har jeg podcast. købt så længe, for jeg var sådan lidt, det er det, hun skal have. Ja, jeg har faktisk selv kigget på den. Har den på engelsk? Ja, jeg har købt den. Den kunne også være på dansk, men jeg tænkte, nej, jeg vil gerne læse den. Og det bliver også fedt, men når der står let dem og ikke lade dem. Ja. Men jeg har jo... Ja. På et tidspunkt lavede jeg faktisk mit job på Instagram, hvor det også handler om hendes teori. Det er det, du altid siger også. Så den håber du bruge. Den kan jeg mega meget bruge. Faktisk en, jeg godt kunne sætte mig ned og læse i. Også nu skal jeg jo ikke lave vlogs mere. Det er faktisk noget tid. Den er røvgrim. Hvis man har synes du? Frem. Nå, ja, det er rigtigt. Hvordan ser hardbacken ud? Det er så meget slet ikke. Den er bare hvid. Den er bare hvid. Den var ægte glad for. Altså ægte glad for. Tak. Ej, den glæder mig helt til at... Det er lidt wack for en bog, når man ikke er sådan en bog om. Det er overhovedet ikke en wack ting, når det er sådan en her bog. Med Gibson. Ej, den er jeg virkelig glad for. Ja, så kan du også få sådan en lille... Det er bare en lille ting. Det er det, der får. Jeg vil så sige, det er en fin lille hårklæde. Det er jo det samme. Det er jo præcis det samme. Nej, jeg ved, om den er lidt mørkere. Jeg vidste, du havde gemt den for mig. Jeg tror faktisk, den er en lille smule mere. Nej, den kan jeg virkelig godt bruge. Det er godt. Skal ved med at finde, når jeg kommer hjem. Sikkert. Cecilie får en... Den koster 600 kroner. Ja, det er en meget, meget dyr hårklemme. Nej, den er faktisk virkelig fin. Og selvom den er lyserød, så... Jamen, den er ikke for lyserød. Nej, den er virkelig fin. Nej, den er meget glad for. Ja. Okay. Det var bare en lille ting. Det her er også bare en lille ting. Okay. Det var bare en lille ting. Det er også bare sådan... Den har du ikke selv pakket. Nej. Det var fordi, det var lidt svært at pakke med. Skal være med det. Ja, det er bare en lille ting. Ej. Det er overhovedet ikke bare en lille ting. Det er en sindssygt god gave. Jeg synes, det var så flotte. De der sindssygt flotte. Og jeg har haft flotte derhjemme i lang tid, altså bare sådan hente mine gaver, så jeg tænkte, nu skal jeg bare... Nej, de er så flotte. Det tænker jeg nemlig lige til dit hjem. Ej, prøv at se, jeg kan smart her også en lille alder. Ja, og så synes jeg bare, de passede meget godt ind til det andet. Prøv at se, hvor flot det er. Ja. Ej, det var jeg sindssygt glad for. Det var godt. Ej, virkelig flotte. Fordi jeg overvejede også at købe sådan en der til dig igen, men så var jeg sådan... Hvad for en? Sådan en der stor en. Ja, så kan du få den her. Det her, du tror, du har gættet, hvad er. Og du har lige stået og sagt... Nej, jeg kan jo have... Ej, det tager godt nok lang tid. Det giver det samme udtryk, når jeg bare hvad hedder det... Nej, det er da mega godt. Jeg vil jo gerne have sådan en her. Jeg har også lige sagt til dig i går, jeg vil prøve. Men altså, den kan jo byttes, hvis det er. Nej, men det skal den ikke.
Jeg skal have sådan en. Også fordi igen, når jeg forlænger hår, kan jeg også lave det anderledes. Præcis. Så det skal jeg have. Den er altså virkelig, jeg Den er elsker mega virkelig god. min. Jamen det er heller ikke, fordi den er dårlig. Den har jo givet et godt resultat, jo. Ja. Volume Boost Hot Brush. Ja. Den er jeg ægte glad for. Også fordi det er glat, jeg har. Det er også bare... Det er også oldgammelt. Det er oldgammelt. Dem her. Så ved man bare, der er mere end én ting i, jo. Ja. De har også de her træner. Det er det, der kommer langt bortistand fra. Nå, som vi var Og bange for. jeg har brugt flere måneder på det, for jeg synes, det er meget flot. Men jeg ved ikke, om det er noget for dig. Okay, så det var 2. Ja, det er det. Det er jo lidt anderledes, end hvad du normalt gør. En kaffekop? Ja, men de er anderledes. Altså, det er jo ikke en kæmpe balje kaffe, man kan Nej, få. det er sådan lidt en Ja. Nej, prøv jeg har selv haft kigget på sådan nogle her. Ja, men det er fordi, Jeg har faktisk selv det der ikke mærke haft der. jeg kender det slet ikke. Nej, men det jeg har Sus fået er noget ikke. på Instagram. Men det er da også bare en sød lille skål, hvis det er. Ja, men jeg synes bare, den er ret sød. Ej, den er da så fin. Mange Ej, jeg søge netter på at se, om det kommer hjem, eller om jeg har fået taget røv. Jeg kender det slet ikke. Den er virkelig fin. Jeg har selv haft kigget på nogle af dem der har hank. Ej, jeg kan virkelig godt lide den. Det er godt. Okay. Så kan du få... Den er Ej! Det er jeg glad for. Det er det samme, Så jeg må jeg har. godt få et firkantet net. Ja. Det er det samme, jeg også har. Jeg bare lige mangler sådan en lille, du ved, jeg kan bare lige have... Ja, men den er jo firkantet. Det er det, der er fedt, at den har en bund. Okay. Altså, jeg kan jo slet ikke forestille mig, hvad du har fundet på, fordi jeg ønsker mig jo ikke noget. Nej, det er også det. Ej! De ting er jo fucking fede. Stop. Ej. De er også flotte. Til en lille smule græs yoghurt og lidt granola. Og Jeg synes virkelig, de er flotte. de er virkelig Det pæne. er derfor, jeg sagde til at du ikke kan have det for dig. Ej, jeg synes virkelig, den er jo flot. Altså, jeg vil elske at spise med mormor i sådan noget her. Ja. Ej, og det er også, det passer bare lige ind i alt det der ståle noget, jeg har kørt med det her. Tak. I må også bare igen, altså en ting er til morgenmad, men igen, du kan jo bare, man kan jo bare bruge det til. Ja. Dip er en ordentlig dipskål. Det er jo godt. Det er jo godt. Det kan vi godt lide. Ej, dem er, det er jeg virkelig glad for. Ja. Altså også dem her. Hvad? Er det kaffekopper? Er det okay? Se lige mig fra Royal Copenhagen. Skal du bare begynde at samle? Ej, okay. Jeg ved ikke, fordi du sagde jo, så stod vi der og kiggede på dem. Ja, de skulle da fucking. Og så siger jeg, tro på, at du får dem der. Så siger du, så bare de hvidriftede uden det der på, siger du så. Og så bliver jeg lige pludselig i tvivl. Jeg ved, om du måske hellere ville have haft dem uden. Der er mange dele meninger om Royal Copenhagen, jeg synes jo, det er fucking. Jamen, det er så flot. Men jeg vil jo selv personligt... Jeg vil ikke have det der med hang. Nej. Men jeg vil jo personligt have valgt dem, der bare var hvide. Ja, jeg kan meget godt lide dem her. Jeg synes også, de er virkelig flotte. Ej, det er virkelig nogle gode gaver. Jamen, Det er voksne, vi har meget, ja. voksne gaver, vi har givet hinanden. Begge to. Jeg har fået en bog. Jeg kan ikke engang huske, hvad vi gav hinanden sidste år. Hvad fanden har du fundet på nu? Okay, jeg skal heller ikke regne med det Jo, her. jo. Åh, det er dumt. Ej! Ja, det er jo fordi, De er jeg har jo lagt søde. mærke til, at du ikke lige så meget går med store ører. Altså, Ja, du har altid, jeg har jo altid- tænker, jeg vil heller ikke have nogen, du kan have på i, altså hele tiden. Ja, for jeg har altid nogen i det Ja. yderste, i hvert Og fald. derfor købte jeg Du de sagde, du mindre af. spurgte mig jo faktisk her den anden dag. Hvorfor altså, har Ja, hvad er det for noget? og mig der var inde på din Instagram for at kigge på et guld eller sølv eller... Lad min telefon ligge derinde. Jeg skal bare lige hurtigt bruge kameraet. Ja. Fordi så kan jeg måske lige have den på her. Forskelligt, om jeg vil have guld eller sølv i, så derfor er det bare meget rart at have lidt forskelligt. Dem er jeg virkelig glad for også. Ej, jeg kan lige skal tage dem på bagefter. Ja, det var nogle gode gaver. Tusind tak. Jeg tænker, at Royal Copenhagen var helt voksen. Så er vi sgu på vej til den lille juleaften. Eller ikke den lille. Nej, Det er også slut med den det er slut med at sige. Ja, rigtigt. Vi har lavet en kaffe to go i vores kapper fra tidligere. Og så skal vi faktisk ud til Cecilies familie, der jeg får lov til at komme i år. Ja, det var ikke med vores sko. Jeg ser noget anderledes ud end de tidligere klip, det må jeg bare sige. Jamen det gør du også. Jeg må jo bare ikke filme dig. Men du er en af de smukkeste veninder, jeg har. En af Jamen, jeg har... smukkeste. Åh, kæft. Skal du lige passe på, hvad du siger her, ikke? Nå, skål i dejlig kaffe, så ser vi lige, hvor meget jeg får filmet derudefra. Det er jo hos nogle andre steder private hjem og sådan Hvor du kendt jo. Det er rigtigt. Ej, ikke din mor. Dem du ikke har mødt før. Dem jeg ikke har mødt før. Nej, så jeg skal selvfølgelig ikke sidde og filme en juleaften heller. Så vi må lige se. Ej, for se munden. Hvor meget jeg lige får filmet i dag. Og den her vlog kommer nok lidt senere op.
end de andre har gjort. Det har været klokken 8 sharp alle de andre dage. Jeg håber, I har en dejlig... Det er jo så ikke juleaften for jer mere, men jeg håber, I har haft... Ja, en god dag. Vi ses! Løgsovs, vennerne. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvornår sidste klip er fra i den her vlog, I sidder og ser nu. Men jeg kan fortælle, at det er den 25. december. Klokken er 19. Jeg er lige kommet hjem fra at have hygget hos Cecilies far. Jeg var holdt juleaften med Cecilies mors side af familien i går, og i dag var vi så hos hendes far. Jeg har haft nogle dejlige dage, men grunden til, at jeg ligesom også er lidt senere på den med dagens vlog, det er fordi, at jeg ligesom også har forsøgt at være til stede de 2 sidste dage. I går kan jeg fortælle jer, at der lå jeg til klokken 2 om natten og redigerede op til nu, for ligesom at være lidt på forkant. Så den her vlog kommer lidt senere i dag på grund af det. Jeg havde en rigtig dejlig aften i går. Det var så hyggeligt og sjovt, og mig og Cecilie, vi var jo i Saunagus og åbnede gaver sammen, og så kørte vi ellers til juleaften. Og selvom det ikke var meningen, så fik jeg en meget, meget fin gave af Cecilies mor. Jeg fik en parfume, som mig og Cecilie har stået og kigget på, som jeg blev meget, meget glad for. Og i dag har vi så været hos Cecilies far og fået julefrokost og hygget. Og i morgen skal jeg så være sammen med min søster og vores mors kæreste. Ja, det har været 24, 25, who knows, vilde dage. Det har været virkelig sjovt at lave de her vlogmas/grinchmas. Jeg elsker, at jeg har kunnet connecte med jer herinde, og jer, der har set med. Mega tusind tak. Der er også nogle af jer, jeg havde skrevet her tidligere på YouTube, at vloggen altså lige kom lidt senere op, og I bare sådan, det glæder vi os til, at den kommer, men hvorfor bliver det også lidt træls, at vlogmas nu er slut. Vlogs stopper ikke, men det bliver ikke everyday. Det tager rigtig, rigtig lang tid. Og derfor gør det mig også rigtig glad, at jer, der har set med, jer, der har abonneret, er jer. Og der skal nok komme flere vlogs på den ene eller på den anden. Om det bliver en ugenlig eller månedlig, så skal der nok komme noget. Men det betyder jo også, at jeg kan give mig lidt hen i Instagram igen. Og jeg tror, jeg er kommet til den realization, at jeg bare skal være. Jeg skal bare være på den måde, som jeg er her på YouTube. Og det ved jeg jo godt. Men fordi man jo måler og vejer sig i forhold til likes og views og alt sådan noget, og jeres interagering, så bliver man mere og mere opmærksom, eller hvad hedder sådan, mere og mere kritisk over for sit eget content. Og der tror jeg bare, at jeg skal lægge det væk, og så sige, nu gør jeg bare noget. Ligesom jeg gjorde i gamle dage, det var kun et par år siden. Jeg håber, I elskede min julehilsen på Instagram, jeg der så den. Og så vil jeg bare lige her til slut måske også bare lige sige, at hvis man synes julen er svær, som jeg starter med at sige i den allerførste vlogmas, så er I ikke alene. Jeg håber, at på en eller anden måde, at dig, der synes, det har været hårdt igen i år, eller for første gang har julen været hård, at det her på en eller anden måde har kunne give dig et afbræk i, hvad folk ofte får julen til, altså at den skal være på en bestemt måde, for det behøver den ikke. For mig har den her vlogmas, de her 24-25 dage, hvor det var, fået rykket mit fokus væk fra en december, som normalvis faktisk er lidt svær. På mange måder. I år er det jo også fordi, at det er anden jul, min mor hun ikke er her. Jeg tror bare, det går mere og mere op for en, at hun altså ikke lige kommer tilbage. Ikke mere græderi. Nu behøver I ikke se på mig græde mere i det mindste. Ja. Så jeg vil bare lige minde jer om, at man er altså ikke alene, hvis man synes, julen er svær. Jeg håber, det har kunne lighten your day en lille smule her i løbet af december. Og så vil jeg bare for sidste gang sige tak, fordi I så med i vlogmas/grinchmas. Og det er ikke slut. Det er ikke slut. Vi kommer tilbage på en anden måde. Og ellers så ved I, hvor I kan finde mig på Instagram. Kira Engelke. Måske er der nogen af jer, der slet ikke følger mig på Instagram. Det tror jeg ikke. Men måske. Men ja, nu skal jeg have lagt det sidste hånd på den her vlog. Smidt den op til jer. Og så tror jeg faktisk, hvis jeg er lidt god for jer, jeg bør gå tidligt i seng. Men jeg tror måske også, at jeg bør gå over og gå på mit gåbånd. Og det er gå måske bare en 20 minutters tid, så jeg lige får bevæget kroppen en lille smule dag, fordi det har været meget stille siden i en bil, og så ind til noget julefrokost, og så tilbage i en bil, og nu skal jeg sidde stille igen.
Ja, og jeg har ikke ryddet madrassen op her i stuen, for jeg tænker, jeg tager sgu lige en nat mere, og så sover lidt længe i morgen. Men la. Aller sidste, tusind tak, fordi I så med i Vlogmas/Grinchmas. Og så ses vi i future vlogs. Miss.